Vælger Lolland Kommune at smide 43 familier ud af deres kommunalt ejede boliger for at dække over et svindelnummer, der slog fejl. Følgende er en række dokumenterede hændelser i sagen, der har fået os til at stille dette spørgsmål. Da Lolland Kommune skulle ombygge det gamle hospital i Maribo til et nyt sundhedscenter, besluttede administrationen at kalde mere end 83% af alle udgifter til denne ombygning for vedligeholdelse. Så kunne de tømme de lovpligtige vedligeholdelseskonti for millioner af kroner, som blandt andet var bundet i grundejernes investeringsfond og som skulle administreres efter nøje fastlagte regler under tilsyn af GI. Kommunen overså tilsyneladende, at 43 lejligheder under centret, som er beboet med almindelige borgere, havde indbetalt en del af de mange millioner på disse konti. Metoden har været prøvet før. I 1998 forsøgte Storstrøms Amt at hente 15 millioner fra vedligeholdelseskonti i GI, med kun 1 million i reelle fradragsberettigede regninger. Nu, 15 år efter, har Lolland Kommune sendt regninger for over 33 millioner til kontrol hos GI og har på forhånd nedskrevet konti med 26 millioner kroner, som hævdes at være gået til vedligehold efter GI's regler. På nuværende tidspunkt er der kun godkendt 2,8 millioner kroner af alle disse regninger som værende fradragsberettigede. Kommunen er løbet ind i en lang række problemer. Udover at trække kaffekander, tv, kunst og en række andre omkostninger fra, som ikke har noget med vedligehold at gøre, så har kommunen pludselig også mistet væsentlige dele af de papirer, der skulle dokumentere den ekstremt store vedligeholdelsesandel. Nu kunne kommunens administration have valgt at gå til politikerne og meddele problemets omfang, men det gjorde de ikke. Der var en anden mulighed. Lovgivningen er sådan indrettet, at hvis boligerne nedlægges, så overgår alle pengene til vedligeholdelseskonti til ejer, altså kommunen. Men der manglede bare et lille mirakel, der kunne godtgøre at smide 43 familier ud og bruge deres opsparede vedligeholdelsesmidler til at nedrive deres hjem. Lolland Kommune blev ved kommunalsammenlægningen skabt af 7 små kommuner gennem en hård fødsel, hvor Indenrigsministeriet greb ind. Med en opstart i 2007 blev finanskrisen og en løbende affolkning en del af den politiske og administrative hverdag. Tab af arbejdspladser og dårlig økonomi tvang skiftende byråd til en benhård, men nødvendig styring, der betød utallige lukninger og serviceforringelser. Skoler, børnehaver, plejehjem, de decentrale kommunale arbejdspladser med videre. Men det var også nødvendigt for at bevare og udbygge de mange potentialer, som kommunen også rummer. Et stærkt landbrug i rivende omstilling fra råstofproducent til fødevareleverandør, grøn energi og bæredygtig omstilling, tunnel til Tyskland og afledte investeringer og regionens største overnatningssted for turister. Et oftest enigt byråd traf disse beslutninger på baggrund af ærlige og gennemarbejdede administrative oplæg og indstillinger, som både politikere og borgere kunne stole på. Troede vi. Den politiske beslutning om at nedrive 43 lejemål ved Maribo Sundhedscenter har rejst en lang række alvorlige spørgsmål til hele sagsforløbet og specielt administrationens sagsbehandling og dermed borgernes retssikkerhed. Boligerne blev opført i 1950'erne og har en beliggenhed, der er rene femtaller på 5-skalaen i Maribo. Boligerne ligger tæt på grænsen til en af landets smukkeste naturparker, Maribosøerne, under 1 kilometer til golfbaner, tæt på byens centrum med alle forretninger og institutioner, skoler, børnehaver og sportsfaciliteter og en månedlig husleje på 2500 kroner, men så er vand og renovation også betalt. Boligerne ejes af Lolland Kommune, der også ejer sundhedscentret samt de tilhørende bygninger til privat erhverv. Alle disse bygninger har været administreret af Syddan siden 2001. Der indbetales lovpligtigt på 2 vedligeholdelseskonti, som administreres af grundejernes investeringsfond, der skal godkende vedligeholdelsesudgifter og årsregnskab indberettes hertil. Lejerne har en beboerforening, der ligeledes skal godkende årsregnskab. Sundhedscentret ombygges i 2007 og 2008. Lejeboligerne er slidte trods meget store midler på vedligeholdelseskonti, eller rettere, der var store midler på vedligeholdelseskonti.
Ved ombygningen af sundhedscentret var der på de 2 fælles konti til vedligehold over 25 millioner kroner. Efter ombygningen var der et underskud på over 900.000 kroner. Ikke 1 krone blev anvendt på beboelsesejendommene i denne periode. Her følger nogle udpluk af de utallige interessante hændelser i sagen. I marts 2013 indsender Syddan en frigivelseserklæring til GI, som gælder regnskabsåret 2008, altså 5 år efter pengene er brugt, hvor de kræver 26 millioner kroner fra vedligeholdelseskonti. De bekræfter desuden i erklæringen, at beboerrepræsentationen selvfølgelig er orienteret og ikke har gjort indsigelse imod udbetalingen. Dette er ikke korrekt, hvilket kommunens juridiske chefkonsulent bekræfter så sent som 20. august 2015. Citat: lejerne afviste at godkende indberetningen for 2008, hvorefter sagen gik videre til huslejenævnet. GI har efterfølgende ikke godkendt regnskabet for 2008 på de 26 millioner, men det vender vi tilbage til. Kommunens chefjurist henviser herefter til, at huslejenævnet jo, trods beboernes indsigelse, har godkendt regnskabet for 2008. Lad os lige se nærmere på den godkendelse. Huslejenævnet i Lolland Kommune godkender i 2013 indberetninger fra Syddan for 2000, 2001, 2007 og 2008, og meddeler GI, at deres godkendelse for 2008 er på 0 kroner, og altså ikke de 26 millioner kroner, som Syddan ellers har krævet i frigivelseserklæringen, og som kommunens chefjurist implicit meddeler byrådet i 2015 er godkendt på baggrund af huslejenævnets afgørelse. I december 2014 vedtager byrådet, at boligerne skal nedrives. Det sker på baggrund af en sagsfremstilling fra direktionen, der som den eneste bolignedrivningssag nogensinde i Lolland Kommune er blevet behandlet på lukkede økonomiudvalgsmøder. I sagsfremstillingen fremgår det, at der grundet sundhedsskadelig skimmelsvamp i ejendommene er behov for en gennemgribende renovering, der vil koste ca. 13 millioner kroner. Beløbet dækker alene skimmelssanering og ikke anden vedligeholdelse af ejendommene. Og byrådets beslutning om at godkende nedrivning er udelukkende baseret på denne dyre renovering. Efter byrådets vedtagelse har Lolland Kommune udstedt godkendelse til nedrivning. Men en del af de 43 familier ønsker ikke at flytte fra deres hjem. Kommunen har derfor 7. maj 2015 stævnet en række lejere, som ikke frivilligt er følget for boligretten. Selve stævningen er udarbejdet af Bech Bruun. Af punkt 3 fremgår det, citat: der er konstateret skimmelsvamp i ejendommen, men konstateringen heraf har ikke været årsag til beslutningen om nedrivning, og skimmelsvampen nødvendiggør heller ikke aktuelle tiltag med hensyn til rømning af boligerne med videre. Dette underbygges af, at kommunen efterfølgende har udbedret en af lejlighederne, og omkostningerne har været på ca. 27.000 kroner, hvilket er langt lavere end det, der blev fremlagt i sagsfremstillingen for byrådet. Og den samlede skimmelsvampsanering vil i alt blive under 10% af det beløb, der er fremlagt for byrådet. Altså sker nedrivningen af ejendommene pludselig ikke længere på det grundlag, som byrådet har truffet. I stedet begrundes nedrivningen nu med, at boligerne er af ældre dato, og udlejningen er forbundet med dårlig økonomi. Vi vil efter denne video undersøge, hvorfor et område, der er reguleret efter reglerne omkring omkostningsbestemt husleje, over en lang årrække tilsyneladende løbende har givet så stort underskud. I 2010 henvender Syddan sig til GI og spørger, om det er nødvendigt at opdele udgifter i vedligeholdelsesregnskab og forbedring, hvilket de får at vide er nødvendigt. Til trods for det eksisterer der til dato endnu ikke et vedligeholdelsesregnskab. Huslejenævnet har ellers i deres afgørelse lagt vægt på, at lejerne jo selv har frasagt sig indsigt i vedligeholdelsesregnskabet. Vi skal yderligere efter denne video undersøge, hvordan huslejenævnet kan lægge afgørende vægt på, at lejerne ikke har villet se bilag fra et regnskab, som slet ikke eksisterer. Ombygningen af sundhedscentret forløb normalt, dog med færre omkostninger end forventet. Derfor godkender byrådet i 2010 det endelige anlægsregnskab på 29,6 millioner kroner. Da GI begynder at undersøge regnskabet for lejeboligerne, anmoder de Syddan om dokumentation for udgifterne. Men der fremsendes ikke et vedligeholdelsesregnskab. I stedet gennemgår GI samtlige bilag i anlægsregnskabet for ombygningen af sundhedscentret.
Da disse gennemgås, kan GI i juni 2015 konstatere, at der har været udgifter ved ombygningen af sundhedscentret for nu i alt 33,8 millioner kroner, og altså ikke de 29,6 millioner, som byrådet ellers har godkendt. Et byrådsmedlem har i juli 2015 stillet spørgsmål til borgmesteren med ønske om, at direktionen oplyser, hvordan der kan være et merforbrug på 4,2 millioner kroner over det, som byrådet ellers har godkendt. Borgmesteren har endnu ikke svaret. Sagen kan virke uoverskuelig, men hvis vi prøver at kigge på sammenhængen mellem de forskellige hændelser, så begynder der at tegne sig et mønster. 2008. Udlejer bruger 33,8 millioner kroner på ombygning af sundhedscentret. 8. juni 2010. Syddan orienterer beboerforeningen om indberetningerne til GI fra 2000 til 2008. 12. juli 2010. Beboerforeningen gør indsigelse over for indberetningerne. Sagen ryger i huslejenævnet i Lolland Kommune. Der er kommunikation frem og tilbage imellem de forskellige parter, og 2. november 2012 godkender huslejenævnet indberetningen for 2008. Kort efter, 12. december 2012, beder GI huslejenævnet bekræfte, at der ikke er indberettet noget for 2008. Og det gør huslejenævnet 12. februar 2013, hvor de bekræfter over for GI, at de har godkendt udgifter på 0 kroner for 2008. 20. marts 2013. Nu oplyser Syddan til huslejenævnet, at der er uenighed mellem Syddan og GI om vedligeholdelsesudgifter for 2008. Hertil svarer huslejenævnet, at det muligvis ikke har været grundige nok i deres behandling. Så 3. maj 2013 meddeler GI Syddan, at regnskabet er udtaget til særlig kontrol. En gennemgang, som ellers normalt er udvalgt ved stikprøver, hvor GI gennemgår alle aspekter af regnskabet ud fra gældende lovgivning og nyeste domme og afgørelser. Blot 2 måneder efter, at denne kontrol af regnskabet er gået i gang, den 30. juli 2013, opstår der pludselig mistanke om skimmelsvamp under gulvene i en bolig, hvor gulvbelægningen skulle udskiftes efter fraflytning. Beboerne bliver orienteret om fundet af skimmelsvamp, samt at man vil vende tilbage med resultatet af yderligere undersøgelser. Dette er aldrig sket. 21. januar 2014. GI meddeler Syddan, at de under kontrollen af regnskabet kan konstatere, at der ikke er lavet noget regnskab. GI skal have vedligeholdelsesregnskabet senest 14. marts 2014. Denne dato får afgørende betydning senere. 23. januar 2014. Økonomiudvalget i Lolland Kommune principbeslutter, at boligerne skal nedrives. Det er for dyrt at skimmelsanere dem. 24. februar 2014. Beboerne orienteres om principbeslutningen i økonomiudvalget. 13. marts 2014. Dagen før den deadline GI havde givet Syddan til at indlevere det manglende vedligeholdelsesregnskab, kan Syddan nu meddele GI, at kommunen har besluttet at nedrive bygningerne, og Syddan sender derfor ikke et vedligeholdelsesregnskab til GI. 12. december 2014. Lejernes advokat gør gældende, at lejerne har krav på genhusning, da opsigelsen skyldes kondemnering af boligerne. 18. december 2014. Byrådet godkender nedrivning uden genhusningspligt. 19. januar 2015. De 43 familier modtager opsigelse af lejemålet. De skal nu flytte fra deres hjem, i den tro, at det ikke kan betale sig at skimmelsanere det, og med viden om, at deres vedligeholdelseskonti er blevet tømt, og kommunen vil ikke hjælpe dem med at blive genhuset. 4. marts 2015. GI gør fortsat Syddan opmærksom på, at såfremt der ikke fremsendes dokumentation for regnskabet, så kan frigivelseserklæringen på de 26 millioner kroner ikke godkendes, og disse skal tilbagebetales. Syddan svarer GI, at det er deres opfattelse, at pengene er blevet brugt til vedligeholdelse, til trods for, at det endnu ikke er lykkedes dem at frembringe et vedligeholdelsesregnskab. Og Syddan svarer desuden, at beboerrepræsentanterne jo har gennemgået regnskabet, og det også er godkendt af huslejenævnet i Lolland Kommune, og derudover så skal bygningerne jo nu nedrives. Imens påklager beboernes advokat nu nedrivningstilladelse til statsforvaltningen og sender desuden en indsigelse imod opsigelserne af lejemålene, der vil kræve, at kommunen anlægger sag ved boligretten, hvis de fortsat skal smide familierne ud. Advokaten gør opmærksom på, at da der er tale om kondemnering af lejlighederne grundet skimmel, så har lejerne ret til genhusning. 7. maj 2015. Kommunen stævner nu de familier, der ikke er flyttet. I stævningen fastholder kommunen, at familierne ikke har ret til genhusning,
Pludselig er skimmelsvamp ikke længere årsagen til, at boligerne skal rives ned, til trods for, at det er på denne baggrund, at byrådet har godkendt nedrivningen. I stedet er der nu pludselig tale om dårlig økonomi i boligerne, til trods for reglerne omkring omkostningsbestemt husleje. Derved prøver kommunen at slippe for at genhuse lejerne ved at ændre sin forklaring af, hvorfor bygningerne skal nedrives. 30. juli 2015. GI har nu, i mangel på et vedligeholdelsesregnskab, i stedet gennemgået samtlige bilag for ombygningen af sundhedscentret. For det første kan GI konstatere, at der ifølge bilagene har været udgifter for 33,8 millioner kroner. Vi kan derfor konstatere, at der har været et merforbrug på 4,2 millioner kroner. Herudover kan GI konstatere, at langt hovedparten af udgifterne ikke kan godkendes som vedligehold af boligerne. Der er blandt andet brugt penge på malerier, termokanner, møbler, computere, elinstallationer, skillevægge, særlig indretning til erhverv, skoletandlæge, ergoterapi, konferencelokaler, lægelokaler med. Ud af de 33,8 millioner kroner får Syddan ikke godkendt de 26 millioner kroner. GI kan kun godkende vedligeholdelsesudgifter for 2,8 millioner kroner i 2008. Og her er vi så i dag. Hvorfor er det så vigtigt for Lolland Kommune at nedrive disse attraktive boliger? Hvis det lykkes kommunen at smide de resterende familier ud og nedrive boligerne, så overgår vedligeholdelseskonti til ejeren, Lolland Kommune. Så kan sagen lukkes. Så kan vi glemme, at pengene aldrig blev godkendt til ombygningen af sundhedscentret. Vi kan glemme, at der tilsyneladende er brugt 4,2 millioner kroner mere, end byrådet har godkendt. Vi kan glemme, at byrådet troede, at skimmelsvamp var problemet, og derfor besluttede at smide de 43 familier ud. Og vi kan glemme, at når kondemnering kræver genhusning, så er skimmelsvamp pludselig ikke det problem, som byrådet troede. Det var så en af de sager, som vi har valgt at kigge nærmere på. Det du har set her er blot en brøkdel af de kontroversielle hændelser, der er i denne sag. Spørgsmålet er, i hvor mange af de andre sager man kan finde lignende hændelser, og hvordan en kommune kan overleve, når byråd og borgere ikke kan stole på de oplysninger, de får.